Ja, her har vi så klovnen, kan man sige, i sit eget lille cirkus. Klovnen, som mistede fokus. Klovnen, som har så mange bolde i luften, at, som jeg prøver at give ansigtsudtrykket her, lidt forvirrenhed og lidt manglende fokus og lidt desperation. Og det er, hvad jeg føler, at rigtig, rigtig mange mennesker, inklusive mig selv til tider, har i den her verden, at vi skal og har så meget tro på, at vi kan gøre så mange ting. Sådan et begreb, der hedder multitask. Og jeg har set en kvinde komme løbende med sin unge op i vores villakvarter. Og ikke nok med det, men bagefter hende var, og i livremmen var bunden hunden, som man kunne sådan set selv løbe og få frisk luft, luft barnet og luft hunden på samme tid. Og det er her igennem sådan et billede, hvor man kan se, at man i sin multitasking og i sin mængde af emner og muligheder ender med, efter min mening, lidt at miste grebet. Man kan lidt desperat se, at han prøver at holde den ene kugle fast med hænderne og den anden under armen. Men det ser ikke ud til at lykkes, og klovnen her er jo vores typiske klovn i dag, ikke cirkus, men det kan være finansklovnen, der mister sine penge. Det kan være familiekloven, der mister sin familie. Man kan også se hernede, at al den her multitasking og al den her oplevelse med at gribe boldene lige pludselig bliver et fængsel, og lige pludselig bliver en lænke, at alle de her setups og alle de her stramme mødekalender lige pludselig bliver lænken til foden og bliver låsen mod den frie vandring, eller ja, hvad kan man sige, fastlåsheden, ikke? Så at alle de her muligheder og alle den her multitasking sådan set giver det stik det modsatte, at man er meget, meget fastlåst. Så klovnen her spiller sin rolle på kulturnatten. Jeg synes, at hvis man også bemærker størrelsen lige nøjagtigt over hans hoved, vil du se, at den allerstørste bold, der sådan set snart rammer ham selv i hovedet. Og det er nok også den bevidsthed. Du kan også se her, at hjernen eller håret ligesom er kørt ud i det mørke. Så hans hjerne, kan man sige, bliver også en del af det univers. Og også dermed, at hans eget fokus er udvandet. Det er også derfor, at her ser vi klovnen i kulturnatten. Alle de her bolde, der kaster op, er bolde i et sort univers, ikke i et lyst univers. Men et sort univers, der så ramler ned, og man fornemmer også punkteringen og ødelæggelsen af bolden her igennem malingen, bare flyder ligesom stille afsted. Så kroppen her, kan vi også se, hvor at kuglen her bliver en del af hans krop, man har taget sin ting så meget ind, at man lige pludselig snakker og agerer efter at være et meget, meget aktivt menneske. Det kunne være, nu gør jeg lige det her, så skal jeg nok komme, så skal jeg nok lige hjælpe dig. Nej, jeg skal lige, så kuglerne og mulighederne bliver en del af adfærden og kroppen. Så langt, så godt. Klovnen.